Som tankchauffør er din hovedopgave at transportere gods i tanke fra A til B. Godset vil typisk være benzin, olie, kemikalier, foder til dyr, madvarer til mennesker med videre. Det er kun udelukkende tank, der er det nok 6 år. Det er noget med tidligt op om morgenen og lange dage. Ja, det er typisk start op hjemmefra mandag morgen, og så er vel hjemme igen onsdag aften. Så nogle gange først torsdag, så kører jeg hjem fredag. Men mandag, tirsdag og onsdag, der ligger jeg gerne ude. Det er mest farligt gods. Forskellige syre og baseprodukter. Det bliver mere spændende, men det er jo det er ikke noget knokkelarbejde. Der er ingen tunge løft. Når man har nået min alder, så har jeg jo slæbt rundt på nok. Eller det er nemt bare at sende slange på. Jobbet som tankchauffør er noget for dig, hvis du har en stor køreglæde, er omhyggelig og ansvarlig. At køre med tank er et ansvarsfuldt job. Det er derfor vigtigt, at du går op i at opretholde en høj sikkerhed under kørslen, så der ikke sker skader på dine omgivelser. Som tankchauffør kan du både arbejde i Danmark og udlandet. For at blive tankchauffør skal du have et lastbilkørekort, et ADR-grundkursus og et ADR-specialiseringskursus i tank. Vi udbyder alle tre kurser hos Dekra.